til helvede, Mikkel, mand. Vær klar til den største omgangsbane. Gør det, William. Kom nu, William. Mikkel. Hårdere, mand. Gør nu din svans. Short, mand. Din psykopat, mand. Pikhoved, mand. Ikke mere, ikke mere. Er du færdig, Skarl? Ja, tak. Jeg er færdig nu, mand. Min pik, mand. Jeg har aldrig så. Gå væk med dig, din psykopat, mand. Mikkel, rør mig en gang til, det der kommer over nakker dig. Du er syg, mand. Min boller med hånden, mand. Hvad er det, der foregår? Mikkel, slapper jeg i to, mand. Hvad fanden laver I? Det er også for sjovt. Jamen, det kan jeg da ikke høre på, mand.